Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne taske fra Depends. Her har vi fat i en super lækker taske, lavet i blødt gedeskin, som er vasket. Den har den her flotte farve og meget blødt i skin. Det er en lidt flad model, så den hænger flot ind til hoften, og man kan også vælge at bruge den som en klods. Lynlåslomme, to lynlåslomme her foran, og så en i toppen for at komme ind i tasken. Lynlåsen er sådan lidt grove i det, og det er også en del af looket. Inden i et stort rum, hvor der er lynlåslomme på den ene side og små lommer på den anden side. Herinde ligger også den lange regulerbare rem, som man kan klikke på i siderne, så man kan bruge den som en crossover. Det er en god idé lige at imprænere den indenbro med en god skinimprænering, og så en gang imellem give den noget læderbælsom, så man bevarer det her flotte, lækre skin. Har du lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig eller kig forbi.